Ja, så ringede klokken ind. Vi skal have taget hul på de sidste 4 afsnit, har jeg fundet ud af, det er, af julekalenderen Jul på Blomsterbakken. Jeg kan afsløre, at jeg i lyttende stund allerede har produceret det 20. afsnit. Der skal vi blandt andet møde Tove Skunk Kipketer, Johnny Delaney, Dennis Lillehammer og ikke mindst Bjarne Podolski. Vi kommer ind, hvor beboerne er ved at indspille årets julesang. Jul på Bakken hedder den. Den ligger allerede nu på Spotify, og det har den gjort et stykke tid. Jeg undrer mig over, at jeg stadig har et arbejde. At der ikke er væltet ind med royalties, hvor jeg ligesom kan lægge mig tilbage og sige, så, det var det. Fuck drengene fra Angora. Fuck MC Ejner. Fuck Wayne. Nu kan jeg bare lægge mig i divaneseren og lade pengene fosse ind. Nå, men den tid kommer nok. Vi skal have et lille indblik i den her proces, der er at indspille en sang i et studie. Jeg kan også afsløre, at Tove måske har en kende problemer med lyrikken. Så hun får en lille puster, mens Johnny Delaney så indsynger selve omkvædet. Og så skal vi også møde Bjarne Podolski, der har en lille overraskelse til lytteren. Det bliver spændende. Jeg glæder mig meget til at lade jer høre de sidste 4 afsnit. De kan jo allerede nu lyttes på. Altså ikke de sidste 4, men de første 19 afsnit kan allerede nu streames på Spotify. Så man kan jo snyde lidt, og så høre alle afsnittene nu. Men man kan også gøre det på den gamle traditionsrige måde og vente til 1. december og høre et afsnit om dagen. Det styrer du heldigvis selv. Så det var bare en lille update fra mig på vej på job her i den mørke morgentrafik. Det er oktober. Grænder over Danmark. Det er godt nok noget gråt udenfor. Men til gengæld, så er det mildt og helt forårsagtigt. Hvis fuglene nu havde sunget lidt, og at nætterne havde været lidt lunere. Og at aftenerne havde været lange, og man kunne gå ture ved stranden og dufte til tang. Ja, jeg tror ikke, jeg har så meget at sige. Det kan I godt høre. Jeg vil bare sige, på genlyt, og jeg glæder mig til at afspille de sidste 4 afsnit for jer. En gang i december. Kan I holde jer muntre? Vi snakkes. Og lyttes. Hej!